Og hvis du skulle høre noget om Harry og mig, så behøver du ikke at dementere. Du må ikke røre Harry. Hvad i alverden? Ja, frøken Hansen elsker Harry. Og tumler sig på gulvet med dig i pyjamas. Ja. Hvis du ikke lader Harry være. Hvad så, din lille mand eller? Så får du ikke dit nye nummer i operetten. Så høb, ja. Jeg skal vist. Hold det. Giv dig et lille kursus i velopdragen. Nej. Og jeg skal krasse dit ansigt, så han aldrig vil eje dig. Høb, ja. Hvor blev hun af? Du har nok outet musikkens muse.